En sund sjæl i et sundt legeme er i højsædet. Med en rank holdning og et sundt legeme kan man få børnenes koncentration i top. Derfor har man ansat den tidligere oberstløjtnant Holger Nielsen som gymnastikinspektør i Gentofte Kommune i 1929. Han får sat skoleidrætten på dagsordenen, og snart er den frivillige skolesvømning blevet udvidet med livredning og kunstigt åndedræt, både på badeanstalterne i Hellerup, Skovshoved og Charlottenlund. Til venstre ses Holger Nielsen sammen med J.P. Møller, som var en anden dansk idrætspioner. Ved indvielsen af Gentofte Stadion i 1942 dyrker drengene atletik, spiller fodbold og deltager flittigt i de hårdere sportsgrene. Pigerne er anderledes stillet, både i 1942, men også til Gentofte Kommunes 13. skoleidrætsstævne i 1953, som er året, hvor Åse begynder i skole. Den almindelige opfattelse er, at pæne piger bør være yndefulde og graciøse i deres bevægelser, ikke svedende og beskidte. De deltager derfor kun i de blødere sportsgrene som svømning, rytmegymnastik, dans og rundbold. Undervisningen er selvsagt kønsopdelt. Åse vil derfor komme ud for, at mange sportsgrene ikke henvender sig til hende, imens hun går i skole. De fleste husker dog stadig gymnastikken som det, der fyldte mest i timerne. Det var ikke særlig spændende, men jeg var heller ingen ørn til gymnastik. Vi stod bare foran en lærer og spjættede med arme og ben, gentog de samme bevægelser. Min manglende interesse kunne måske også hænge sammen med, at min første gymnastiklærerinde gav mig et knæ i ryggen, når jeg ikke bøjede mig dybt nok ned. Det var meget ubehageligt og gav mig en inderlig modvilje mod idræt gennem resten af min skoletid.